Jeg er Erik Poulsen fra DKUE. Det glædelige ved bliskosen er, at den bliver mere og mere talrig her i Danmark. Vi får flere og flere af dem, og der er flere og flere jæger rundt omkring i forskellige lokaliteter, som ude på afstand kan høre denne her meget høje skrig, som bliskosen har. Derfor vil det også være rigtig godt, hvis man på et tidspunkt allierede sig med et rigtigt bliskosekald. Der er ingen tvivl om, at den bedste måde at lokke gæst på, det er jo selvfølgelig at have et kald, der efterligner den faktiske gås stemme bedst muligt. Og vores Pinkfoot-hammer er blevet utrolig populær og sælges meget til kortnæbbet gæs og jæger, som koncentrerer sig om den kortnæbbet gås. Men den er altså lige en oktav dybere end det, som bliskosen siger. Og den er også beregnet til at få noget mere stemmeføring i. Sådan er det ikke med bliskosen. Bliskosens stemme er tydelig det en meget, meget høj jotlen, som vi plejer at sige blip, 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 blip. Så derfor er det for virkelig at kunne lokke bliskosen til, og den er faktisk nem at lokke til, når først man har kontakt med stemmen med den, der er det bedst med et decideret bliskosekald. Og derfor har vi den her, der hedder Speckhammer. Speckhammer står jo for speckled belly, og det er jo bliskosen på engelsk. Så det er faktisk en speckled belly hammer. Speckhammer. Men bliskosen har den samme lyd, uanset hvor den kommer hen i verden. Og derfor så virker den her super godt til vores danske bliskæs. Det der er med denne her, ligesom det er med kaldet til de kortnæbbede, det er, at det er nødvendigt at putte det ind, som man kalder back pressure. Og back pressure er jo sådan, at man stopper fingrene ned og ligesom lukker af for det her hul, sådan så luften ikke får frit flow ud af. Man skal altså frembringe den her jotlen ud af det her kald. Og hvis nu jeg åbner fingrene, hvis jeg så lukker fingrene, kan I høre? Og det skal man ligesom lidt sætte sammen lynhurtigt, så man kan få den her dobbelt strofe, altså en jotlen, og så to strofer efter hinanden, som bliskosen bruger som kontaktkald. Så sådan er det. Man siger lige meget kraftigt ind i kaldet. Samtidig med, at man klemmer fingrene sammen, så den kommer. Nu har det gjort det hurtigt for ligesom at demonstrere det for jer. I virkeligheden skal man lige passe lidt på med at gøre det for hurtigt efter hinanden. Så man kan tydeligt høre, når de kommer flyvende, blip, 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 blip derop, så kalder I bare på dem. På den her måde. I kan tydeligt høre, de svarer jer. På et eller andet tidspunkt svinger de rundt og flyver ind til jer, hvor I så kan afgive et sikkert skud. Prøv den. Super godt kald.